Hej, og godmorgen. Solen skinner, og jeg er pisseglad. Der er nogen, der flager herinde, og det må der være en grund til. Det er jo, at tusind tak for alle jer, der har liket min tid. Det gør mig virkelig, virkelig glad. Og så er det også sådan, at det er jo sådan, at vi har dannet band, Torbjørn Torslunds band. Og det er en helt ny rejse på vej ud. Det gør jo, at vi skal ud og spille. Og vi var i studiet i november. Og nu har vi lavet Facebook-side, og vi skal have lavet noget ordentligt billedmateriale og sådan videre. Og ja, vi er meget spændt på at få det her til at fungere. Og her til foråret, måske sen vinter, håber vi at komme til at stå på nogle scener. Det er virkelig spændende det hele. I hvert fald, så må I have en god dag, og vi ses derude lige pludselig. Hej.